Hej. Nu vil jeg fortælle dig om, hvordan du bliver stressfri med Don Larsen-metoden på 10 uger. Er du træt, stresset, mentalt og fysisk udmattet? Har du tankemylder? Har du svært ved at sove? Kan du svært ved at sætte grænser? Tilsidesætter du dine egne behov? Vil du skabe et trygt liv, tage hensyn til egne behov og få ro i krop og sind? Mit navn er Peter. Jeg har dedikeret de sidste 27 år til mennesker som dig, som vil overvinde deres stress, finde indre ro og glæde. Jeg har selv været fanget af stressen. I 2006 var jeg maks presset både på arbejde og privat. Jeg har 3 børn, og jeg var blevet skilt og havde en 7-7-ordning. Jeg havde forhøjet puls, svært ved at sove, tankemylder, angstens sved løb mig ned ad ryggen, og jeg var udmattet tit og ofte. Jeg tror ikke, du vil ske for mig, stressterapeuten. Jeg blev klogere. Jeg havde svært ved at forsvare mine egne behov og sige fra og sætte grænser. Det betød, at jeg var nødt til at lave en sygemelding. 1-2 uger troede jeg i starten, men mine gode venner sagde, ej, det går ikke, det er for let. Og det endte med at blive 6 måneder. Jeg lå på sofaen, og jeg læste krimier. Efterhånden stille og roligt fik jeg det bedre og bedre. Jeg begyndte at gå lidt. Jeg begyndte at gå lidt mere. Jeg begyndte at løbe lidt. Jeg begyndte at løbe lidt mere. Og jeg lavede nogle fysiske øvelser, som gjorde, at kroppen blev mere robust. Jeg fik styrket mine ressourcer. Jeg fik set mere på mine egne behov og passet på dem. Og passet på mig selv og mærker bedre efter i dag. Det er det, jeg har fået ud af min stress. Don Larsen er en unik metode. Den kombinerer samtale i dybden med gamle mønstre og nye mønstre, og fysiske øvelser, som gør, at du opbygger modstandskraft i forhold til de ting, der er, man skal takle. Og den takler alle aspekter af stress. Metoden består af diagnose, altså hvordan har du det fysisk og psykisk, en overordnet plan, en retning for behandling, du får nogle redskaber, nogle værktøjer, nervesystemet bliver reguleret, du får ro i krop og sind, og du får kontakt med krop og sind. Du får en ligevægt, mere ro, både i kroppen og hovedet. Og hvad skete der egentlig? Ja, så går vi hen til adfærdsændring. Det var nogle gamle mønstre, og du skal udskifte de gamle negative mønstre med nogle positive nye mønstre. Der bliver en reorganisering. Du skal forstå og bruge de her nye mønstre og afprøve dem, og det tager tid, rigtig lang tid. Men vi starter her. Evalueringen. Hvordan går det nu? Hvordan går det med nervesystemet? Er det kommet mere i ro? Hvordan er det med de fysiske øvelser? Bruger du dem? Har du glæde af dem? Og hvad bliver de nye mønstre? Er de ved at ændre sig? Altså fra det gamle til det nye. Og så opnår du efterhånden en ny stresstærskel. Du opnår større robusthed. De positive mønstre sætter sig mere i kroppen og bliver indoptaget. Og krop og sind fungerer bedre. Har du prøvet alt? Massage, healing, kropsterapi, psykoterapi, akupunktur, uden der er noget, der hjælper permanent. Du skulle prøve Don Larsen-metoden. Vi arbejder med symptomerne. Vi arbejder med fysiske og psykiske symptomer, og vi går noget ved roden af problemerne, som tit er de gamle mønstre. Vi arbejder sammen for at styrke dine ressourcer, reducere din stress og ændre gamle mønstre og opleve vedvarende forandring uden tilbagefald. Gennem Don Larsen-metoden transformerer dit liv. Fra at være fanget i stress og følelser, får du et liv i balance, indre ro og glæde. Nu har jeg 3 eksempler på klienter, som har fået det bedre gennem Don Larsen-metoden. Der var Josefine, som havde mangel på grænser eller svage grænser, som er i stand til at sige fra, sætte grænser og finde ud af, hvad hendes egen behov er. Hun trøstespiste også. Hun havde alkoholmisbrug. Nu har hun sundere vaner, og hun får mere motion. Hun var en pleaser. Nu passer hun bedre på sig selv. Og hun har mere sunde relationer til andre mennesker. Og så var der Jens. Jens havde konflikt med ledelse og kollega. Nu har han bedre forhold til kollegaen, og han har opbakning fra ledelsen. Han havde svært ved at sove, han havde søvnproblemer. Gennem søvntræning, vi lavede søvnskema osv., har han en bedre søvnkvalitet og vågner om morgenen med mere energi. Han tog et overvældende stort ansvar. Nu er han i stand til at uddelegere ansvaret og være mere fri og til stede lige nu og her.
Og som sidste, så er der Emilie. Hun havde stress på arbejdet. Nu har hun lavet en sygemelding og får mere ro i krop og sind. Hun har familieansvar for 4 børn. Og nu fungerer hendes hverdag bedre gennem fysiske øvelser og psykisk støtte. Så har hun også tankemøller og dissociation, det vil sige, at hun forsvinder. Nu er hun blevet mere nærværende, tilstedeværende og flyver mindre, blandt andet gennem grounding og god kontakt med sig selv. Forestil dig et liv i balance, uden stress og ubehag i kroppen. Hvordan ville det være? Ved at bruge Don Larsen-metoden kan du mestre dine udfordringer. Du kan bryde uhensigtsmæssige vaner og adfærd og opnå balance i dit liv og trives i dit liv. Jeg hjælper mennesker fra stress til et liv i balance, og jeg vil gerne hjælpe dig med at genfinde din indre ro og glæde. Book en gratis uforpligtende samtale på 30 minutter ved at klikke herunder på knappen. Det giver mulighed for at stoppe stressen en gang for alle. Genopbygge dit liv i balance med livskraft og livslyst. Jeg ser frem til at tale med dig og være en del af din rejse mod et stressfrit liv. Ha' det godt. Hej.